Hej så mennesker. I dag spiller jeg noget mere Minecraft med en af mine venner, der hedder William. Han har også en YouTube-kanal. Link i beskrivelsen til hans kanal. Okay, skal vi begynde? Så lad os bare komme ud. Ja. 3, 2, 1, nu. You want mate? You want mate? Har man godt 10 skud? Det her flækket. Og oh shit. You want mate? You actually want mate? Oh, super. Jeg fik lige ja, jeg vandt den der. Okay, vi mødes bare i næste game. Så er vi tilbage igen. Jeg svæver, jeg flækker dig i det her. Hold nu. Ah, min balisong står i vejen. Balisong? Ja. Hvad sker der? Hvorfor virker min fiskestang ikke? Det er lag. Det går væk lige om lidt. Okay, slap af, hardcore lag. Wow! What the? Jeg havde lige pludselig vildt mange fisk. Okay, er vi klar igen? Ja, så er det godt. You want mate? Kan du godt finde ud af at bruge fishing rod? Nej. Kan du rod spam? Det kan du selv gøre. Ikke uden makro. Okay, jeg skal lige bruge makro på den. Kan du godt se det? Ja. Jeg elsker makro. Men jeg må desværre ikke bruge det på server. Det kan jeg godt forstå. De siger, det er snyd. Det var mere legendarisk. Au. Fuck satan i helvede. Hvorfor er der ild i mig? Fordi jeg satte en FNS under dig. Det er ikke særlig sødt. Nej, jeg tror ikke, du ved, hvor meget jeg spillede det her. Har du spist dit gabel? Ja, ja. Hvorfor holder du din hånd? Det gør jeg ikke, når jeg sætter den. Nej, jeg kan ikke sætte den ind. Ja, det var rigtig dumt. Nu betyder det, at jeg tæsker den. Mega stor. Nu lægger den igen. Okay. Du er inviteret. Så er vi tilbage. What, man? Ja, det er sådan totalt overpowered her med gabels. Okay, jeg tror lige, jeg skal skrue lidt ned for mine Minecraft sounds. De var da lidt høje. Kom at me, bro. Du skal huske at spise dit golden apple. God apple. Lad os være, jeg er i gang med noget. Motherfucker. Det er det sådan noget, jeg laver muffin rigtig gaming meget. til at smadre dig. Ej, shit lag, mand. Hvad sker der for den her server? Okay, vi stopper lige med at slå på hinanden. På min skærm, så gennemsmadrer jeg dig. Ja, det gør jeg også lige før på din. Har du taget dine potions? Nej. Gør lige det. Prøv at se, hvor sød jeg er mod dig. Ja, du er så sød. Også bare fordi, ellers så rikker jeg dig. Er du klar? Ja. Du kan ikke række mig, især hvis du er en dreng. Okay, så laver jeg den der. Nå, et godt tip til jer derude og Skemil. Hvis den anden spiser gabel, så tager I også gablet. Det er en meget god idé. Ja, det fandt jeg ud af. Ja, okay, du skulle måske spise det nu. Ellers så dør du nok. Vandt jeg lige? Ja. Okay, vi ses bare i næste game. Ej, fuck, du er dårlig. Ja. Så jeg tager min balisong. Nej, i stykker. Okay, så er vi tilbage med noget gabel. Wow. Ej, hvad sker der for den her server? Okay. Skal I? Ja. Har du drukket dine potions og sådan noget? Jeg har kun brug for en på. Ja, nu har jeg.
husk nu at droppe de der i jorden, når du har lidt liv. Jord med. Og det var så tæt på at nå hver selv nåskubben. Prøv at bygge 60 nåskub der. Kitcha! Kitcha! Ej, hvor er du dårlig. Jord! Det var lige lidt sejt, hva'? Okay, skal jeg lige free 60 no-scope der? Der kommer ind. Okay, jeg laver free 60 no-scope uden scope. Hvor er du? Ej, du bag. Ej, hvor er du? Nå, der. Jeg havde skåret dig. You're so big! Ciao! Læg. Så kan jeg nå at drikke min protein. Jeg æder mine potatoes. Nej, jeg kan kun slå dem med. Kan jeg øve mig lidt i 360 no-scope? Jeg skal tage lidt mere. Shit. Oh my god. Oh shit. Hvor er mate, hvor derinde? Rotter. Fuck, dårligt at ramme. Det er fordi, jeg tænkte, så vil du gå den der vej. Okay. Ja, get rigtigt. Ja. Get rigtigt. Ja. Fuck er du nu, han? Ej, hvad laver du? Fanden er du? Camper. Ligesom Hitler gjorde. Ja, hvor camper du henne? Det var sejt. Okay, så laver jeg lige den her. Det var ikke særlig sejt. What, mate? Slap af på at skyde på mig. Oh, I'm begin to lagging. Ej, skal vi komme nu at me? Nej! Nej, lad være! Lad så være! Ah! Du er grim! Aha! Ej, hvad? Så virker min endepål bare ikke. Jo, det gjorde den. Simpelthen. Skrid med mig, der leger. Pas på, at du får unge. Jeg lægger. Ja, det var godt. Skal du lade være med. Nå, jeg ved. Nej, du gjorde jeg. Jo. Jo. Nå, skal vi ikke sige, at det var alt for den her episode? Jo, det var 6 alle sammen. I næste episode? Ja. Ja. Noget andet. Nej.